Og med sin løsning står bare lige der. Og vi bliver kørt måske. Men prøv lige at filme ballen. Hallo? Hallo? Du skal ikke finde ned. Men nu skal vi måske blive kørt. Oh my god. Jeg vil altså godt cykle, men det gider ikke Mathilde, men... Så får du grine cykle. Nej, jamen, det var ikke det, jeg mente. Altså på et løbehjul. Så får du også grine løbehjul. Men kan vi ikke godt køre så hurtigere? Okay, så, men vi tager også bare part 4, hvor vi kommer hjem. Mikkel! Mikkel, vi filmer altså en video! En YouTube-video! Vi kører nu. Vi kører bare ind nu. Ej, skal vi ikke bare køre nu? Spørg om det kan. Balu? Balu, kom her. Sådan her ser han altid ud, når man løfter ham. Sådan her, ikke? Det er altid sådan her ud, når man løfter ham i poterne, ikke? Så han altid sådan her. Au. Når jeg løfter ham sådan her, så er han altid sådan her. Må jeg godt lige prøve? Bælu. Nu kan jeg på poterne. Må jeg godt lige prøve? Ja, bælu. Kan jeg lide mig? Prøv at gøre det sådan her. Jeg tror altså ikke helt, at han kan lide dig. Ej, jo. Prøv at se. Prøv at se. Prøv at se. Eller rør ham. Altså, ikke. Nå, Bellu, er du træt? Ja. Han har faktisk tabt en tand. Ej, har han? Ja. Ej, hvor? Altså, det er lidt svært at se, den allerede vokset lidt op. Ja. Må se. Okay. Se der. Hvor? Der. Må jeg lige se? Ej, den rokker. Den rokker. Kan du se, den rokker? Rokker de der to? Må jeg lige se? De rokker. Og ja. Ej. Men ja, det var den der. Okay, nu må du kan slippe ham. Ej, han har... Hvor er du dygtig. Ej, han har to rokketænder. Tænding. Hey mor, Bellu han har to mere rokketænder. Ja. Bellu, Bellu. Nej, han er skrøjt. Ej, Mathilde. Han har to mere rokketænder. Det er de der bittesmå nogen der foran. Stop. Ej, det er ikke ulækkert. Så synes du ikke også, det er ulækkert, når han er lige ved øret, og han gør sådan noget. Vi laver en YouTube-video. Okay. Oh my god.
Jamen, vi laver en vlog med flere parter. Har vi ikke sådan næsten de samme sovepud? Jo. Næsten. Mine er bare lidt mere hudfarve. Skal du på? Jamen, vi får jo selv hund. Om lang tid. Hva? Kan du løbe? Min mor er engang med hund i lejligheden. Vil du gerne med hund, har du ret? Ja. Spørg far. Filmer. Vil du? Ej, prøv lige at se. Det er så gode. Den er bare... Prøv at se, den råber. Den råber, den råber, den råber, den råber. Men vi kører da bare ned nu. Oh my god, oh my god. Og jeg troede, det var hunden. Så skal jeg til skurrummet. Ja. Nå, men vi tager skoen. Vi ses i part 4. Sig noget, Mathilde. Vi ses i part 4.